Hej, og velkommen til Dansk for Udlænding. Denne video er for begyndere, og den indeholder præsentation, nationalitet, sprog samt hovedsteder. Videoen er lidt lang, men så kan I jo se den over 2 eller 3 dage. Vi starter med præsentation. Jeg har lavet mange videoer om præsentation. Men heldigvis er der stadigvæk mange, der gerne vil lære det danske sprog. Så vi starter. Hvad er dit navn? Hvad er dit navn? Mit navn er... Mit navn er. Hvad er dit fornavn? Hvad er dit fornavn? Mit fornavn er. Mit fornavn er. Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Mit efternavn er. Mit efternavn er. Er du gift? Ja, jeg er gift. Eller nej, jeg er ikke gift. Er du gift? Ja, jeg er gift. Nej, jeg er ikke gift. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra... Og det er det land, du kommer fra. Har du børn? Har du børn? Jeg har 2, 3, 4, 5, 6 børn. Nej, jeg har ikke børn. Har du børn? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 børn. Nej, jeg har ikke børn. I hvilken kommune bor du? I hvilken kommune bor du? Jeg bor i, og kommunen har altid 4 tal. Vi fortsætter lidt endnu. Hvad er din adresse? Hvad er din adresse? Min adresse er, og så der, hvor du bor. Hvad er dit CPR-nummer eller personnummer? Hvad er dit CPR-nummer eller personnummer? Mit CPR-nummer er, og det skal være 10 tal. De første 2 tal, det er datoen, du er født. De næste 2 er den måned, du er født. Og de næste er det år, du er født. Det bliver altså 6 tal. Og så får du 4 tal fra kommunen. Hvilket postnummer har din kommune? Hvilket postnummer har din kommune? Og her skal du bruge 4 tal. 2045 eller 2680, eller hvad det kan være. Hvilket sprog taler du? Hvilket sprog taler du? Jeg taler, og så fortæller du om de sprog, du taler. Hvor er du født? Hvor er du født? Jeg er født i... Og så det land, du er født i. Hvornår kom du til Danmark? Hvornår kom du til Danmark? Jeg kom til Danmark i 2016. Jeg kom til Danmark i 2016.
Jeg kom til Danmark for 4 år siden. Jeg kom til Danmark for 4 år siden. Jeg kom til Danmark den 10. maj 2016. Jeg kom til Danmark den 10. maj 2016. Læg mærke til, at der er 3 muligheder. Altså, jeg kom til Danmark i 2016, jeg kom til Danmark for 4 år siden, og jeg kom til Danmark den 10. maj 2016. Hvordan bor du? Hvordan bor du? Jeg bor i en lejlighed. Jeg bor i et hus. Jeg bor i en lejlighed. Jeg bor i et hus. Og på billedet her oppe til højre ser vi et dejligt hus med en skøn have, og der er mange blomster og et stort træ. Og der er skyer på himlen. Skyer på himlen. Hvor mange værelser har du? Hvor mange værelser har du? Jeg har 1, 2, 3 værelser, køkken og bad og en lille have eller en altan. Går du på danskkursus? Går du på danskkursus? Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Hvornår har du fødselsdag? Hvornår har du fødselsdag? Og du kan svare den, og så hvilken dag? Altså den 20. eller 25. eller 8. og så måned, januar, februar, etc. Har du et rejsekort? Har du et rejsekort? Ja, det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Ja, det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Har du en cykel? Har du en cykel? Ja, det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Ja. Det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Læg mærke til, at her starter spørgsmålet med har. Altså, har du en cykel? Og derfor svarer du også med har. Det er ret vigtigt. Er du glad? Er du glad? Ja, det er jeg. Nej, det er jeg ikke. Er du glad? Ja, det er jeg. Nej, det er jeg ikke. Og læg mærke til, her starter spørgsmålet med er. Er du glad? Og derfor svarer du også med ja, det er jeg, eller nej, det er jeg ikke. Det var 20 spørgsmål for denne gang. Men det er slet ikke slut for i dag. Billedet helt oppe til højre, der ser I en lille by, og det er en by fra Spanien. Og det er fordi Maria, som kommer fra Spanien, hun vil gerne fortælle os noget. Maria fortæller lidt om sig selv. Maria fortæller lidt om sig selv. Jeg hedder Maria, og jeg kommer fra Spanien. Jeg hedder Maria, og jeg kommer fra Spanien. Jeg taler
spansk, engelsk og en smule dansk. En smule, det betyder lidt. Altså, jeg taler spansk, engelsk og en smule dansk. Jeg er gift og bor i Jylland. Jeg er gift, og jeg bor i Jylland. Jeg har to børn. Min mand hedder Per. Jeg har to børn. Min mand hedder Per. Vi bor i et lille hus, og vi har en dejlig have. Vi bor i et lille hus, og vi har en dejlig have. Jeg arbejder 4 timer om dagen med rengøring. Jeg arbejder 4 timer om dagen med rengøring. Jeg går på danskkursus 2 gange om ugen. Jeg går på danskkursus 2 gange om ugen. Jeg går på danskkursus om aftenen. Jeg går på danskkursus om aftenen. Min lærer hedder Lise. Min lærer hedder Lise. På billedet til højre ser I et kort over, der er Syrien, der er Tyrkiet og mange andre lande. Og det er fordi Samir, som kommer fra Syrien, han vil gerne fortælle lidt om sig selv. Samir fortæller lidt om sig selv. Jeg hedder Samir. Jeg kommer fra Syrien. Jeg er ikke gift. Jeg er ugift. Jeg bor på et værelse. Jeg har desværre ingen danske venner. Jeg taler arabisk og lidt engelsk. Mit værelse er på 12 kvadratmeter. Jeg bor hos en dansk familie. De er meget venlige. Det var Samia, der fortalte lidt om sig selv. Nu skal vi kigge lidt på nationalitet. Nationalitet. Jeg kommer fra Danmark, og jeg er dansker. Jeg kommer fra Spanien, og jeg er spanier. Jeg kommer fra Sverige, og jeg er svensker.
Jeg kommer fra Syrien, og jeg er syr. Jeg kommer fra Syrien, og jeg er syr. Jeg kommer fra Frankrig, og jeg er franskmand. Læg mærke til franskmand. Jeg kommer fra Grækenland, og jeg er græker. Jeg kommer fra Norge, og jeg er nordmand. Læg mærke til nordmand. Jeg kommer fra England, og jeg er englænder. Jeg kommer fra England, og jeg er englænder. Altså husk, vi siger nordmand, når man kommer fra Norge, og franskmand, når man kommer fra Frankrig. Og så er vi kommet til sprog. Jeg kommer fra Danmark, og jeg taler dansk. Jeg kommer fra Danmark, og jeg taler dansk. Jeg kommer fra Spanien, og jeg taler spansk. Jeg kommer fra Spanien, og jeg taler spansk. Jeg kommer fra Sverige, og jeg taler svensk. Jeg kommer fra Sverige, og jeg taler svensk. Jeg kommer fra Syrien, og jeg taler arabisk. Jeg kommer fra Syrien, og jeg taler arabisk. Jeg kommer fra Frankrig, og jeg taler fransk. Jeg kommer fra Frankrig, og jeg taler fransk. Jeg kommer fra Grækenland, og jeg taler græsk. Jeg kommer fra Grækenland, og jeg taler græsk. Jeg kommer fra Norge, og jeg taler norsk. Jeg kommer fra Norge, og jeg taler norsk. Jeg kommer fra England, og jeg taler engelsk. Jeg kommer fra England, og jeg taler engelsk. Det var så nationalitet og sprog. Og vi skal da også lige have hovedsteder. Hovedsteder. En hovedstad er normalt den største og den vigtigste by i et land. Og lad os se på det. Hovedstaden i Danmark er København. Hovedstaden i Danmark er København. Hovedstaden i Sverige er Stockholm. Hovedstaden i Sverige er Stockholm. Hovedstaden i Spanien er Madrid. Hovedstaden i Spanien er Madrid. Hovedstaden i Grækenland er Athen. Hovedstaden i Grækenland er Athen. Hovedstaden i Frankrig er Paris. Hovedstaden i Frankrig er Paris. Hovedstaden i Syrien er Damaskus. Hovedstaden i Syrien er Damaskus. Hovedstaden i Norge er Oslo. Hovedstaden i Norge er Oslo. Hovedstaden i England er London. Hovedstaden i England er London.
Og jeg spørger dig, hvad er hovedstaden i dit land? Og vi skal også have lidt grammatik i dag. Og vi starter med meget enkelt. Jeg hedder. Du hedder. Han hedder. Han. Det er altså en mand eller en dreng. Hun hedder. Hun hedder. En pige eller en kvinde. Den hedder. Den hedder. Det kan være en hund eller en hest. Og det hedder. Det hedder. Det kan være et hus eller lignende. Og jeg, du, han, hun, den, det. Det er i ental. Ental betyder, at der kun er én person. Altså kun en person. Så kommer vi til flertal, altså hvor der er flere personer. Der siger vi, vi hedder. For eksempel, min mand og jeg er mine børn. Vi hedder Jensen til efternavn. I hedder. Og de hedder. Altså, jeg, du, han, hun, den, det, ental, kun en person, vi, i, de, flertal, flere personer. Læg mærke til, hvor let det er, at hedder, det er det samme. Det skifter ikke, så det er jo ganske let. Hedder er et verbum. Og verber er meget vigtige. Det er faktisk den vigtigste ordklasse, vi har. Et verbum, det fortæller, at nogen gør noget. Eller der sker noget. Altså det kan for eksempel være spiser, drikker, sover, løber, hopper. Drikker, etc. Man kan ikke have en sætning uden et verbum. Og hvis du vil finde et verbum, så kan du sætte jeg eller at foran. Det var en rigtig, rigtig lang video i dag. Og jeg siger også, det var alt for i dag. Tak fordi du lyttede med. Husk at abonnere, hvis du kan lide mine videoer. Og du kan altid kontakte mig på denne mail. Jeg svarer altid. Måske ikke lige første dag, men jeg svarer. Jeg ønsker dig en rigtig god uge, og vi ses til min næste video. Ha' det godt.